Nu kører opvaskemaskinen. Køleskabet er tømt for fordærvelige varer. Et eller andet sted, så kan vi jo alle sammen flyve. Og før at jeg blev pilot, så var jeg en flyvemaskine. Tidligere så rejste jeg altid kun med fragtvåde. Jeg har været i bad og gjort lidt ekstra ud af det. Der er jo sådan noget rituelt ved det der med at skulle afsted. Så da jeg var næsten 9, flyttede vi fra Marstal til Aalborg. Og det blev den længste rejse i mit liv. Man er i en dobbelt svævende tilstand, og det er den, der er magisk. Så man skal ligesom være klar til at møde det fremmede, renvasket og sige bogstaveligste forstand. Jeg tror, vores sjæl måske har ændret sig med hastigheden, og at vi også begyndt at leve tiden på en anden måde. Man rejser på en tradition. Kluftjøden, som syr vores tøj, og skomageren, som kan lave sko på mål. Og når du bevæger dig med 5 km i timen til fods, så oplever du det, du omgiver dig med. Radiatoren er slukket, og jeg er 2 timer for tidligt på den. Jeg har været med den transsibiriske jernbane, og det synes jeg egentlig heller ikke var noget særligt. Altså, den strækning fra Moskva til Beijing, jeg synes meget, at det lignede Vestjylland. Det var bare lidt kedeligt. Hej. Jeg skal ud til lufthavnen. Terminal 3. Jorden skrumper, rummet bliver mindre og mindre, man kan overkomme mere og mere og accelerere vores opfattelse og vores rejse hen over landjorden. Hej, jeg skal til Bangkok. Det var da dejligt at høre. Første gang jeg fløj solo i sådan et apparat, så var det sådan en ubeskrivelig fornemmelse af lykke. Løfte sig op over træerne, og så komme op i en højde, hvor man lige pludselig kan begynde at slappe af. Og så kigge ud over et kæmpe stort landskab, som bare flyder ud under en, og sådan den der ro. Og det er frihed. Frihed og kontrol.